Til quiz i en hornlygte. Udover at quiz i en hornlygte, så quizzer vi også i historisk viden. Og det er ret svære spørgsmål. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Faktisk rigtig svære spørgsmål. Derfor forbeholder jeg mig retten til at give point. Ikke bare for rigtige svar, men også hvis deltagerne svarer særlig opfindsomt. Disse deltager jeg i aften. På min højre side, Rikke Frøbert og Jesper Juhl. Velkommen til. Og de dyster mod Christine Eksner og Nikolaj Steen, mine damer og herrer. Og hvem er så herren umiddelbart til min venstre side? Er det ikke den regerende bronzevinder ved VM i Jeopardy, som vi har brugt i tilfælde af, at vi er i tvivl om noget som helst? Jo, mine damer og herrer, Carsten Lidemann! Som altid drejer aftens spørgsmål sig om et hovedtema, og det hovedtema røber jeg nu. Dyr i verdenshistorien. Som man kan høre, et særdeles populært emne. Lad os starte med en lille opvarmningsrunde. Klar ved klokkerne, når I mener, I har det rigtige svar. Loke er far til to dyr. Hvilke? Vi starter altså i den nordiske mytologi, som er kendetegnet ved at være nordisk og mytologisk. Jeg vil mene, at han er far til to fugle, som er nogle meget sådan nogle sorte ravne. Ravne, ja. Er det Loke, der er far til dem? Dem skal vi møde senere, fordi... men der er nogle ravne. Så jeg skal ikke afsløre, at jeg selvfølgelig ved, hvad de hedder nu. Men var Loke... Ikke nu. Nej. Loke var vel en fyr? Ja. Så han er også far til nogle fyre. Og så han er... Sjejk, kan man også kalde ham. Ja. Det ene dyr var meget tungt. Så det eneste, du siger mig, det er, at hvis Loke har to børn, der er dyr, så har der været noget dyresex allerede dengang. Er han så hans mor en... Nå ja. Så er hans mor et dyr. Ja. Der bliver ringet. Jamen, det må han ikke. Christine markerer. Nå. Jamen, vi sidder og diskuterer, om det kunne være midgårdsormen. Ja, det kunne. Det er det ene dyr. Jeg havde bamser kylling op. Midgårdsormen, var det ikke det Loke havde i bukserne? Ja, det er det andet dyr. Midgårdsormen er rigtigt. Det var udfløjsloke. Og Loke var også far til Fenrisulven. Sådan kan det gå. Hvorfor var Odins hest Sleipner lynhurtig? Den var lyn. Hvorfor var Sleipner lynhurtigt? Den havde rigtig mange ben. Ja, ja. Det var jeg. Hvor mange ben havde den? Den havde nok 8. 8 ben er korrekt. Det var godt. Der er Nico holder nu, hvad er point? 1-1. Nu bliver det listigt. Klar ved klokkerne. Rimfaxe, eller Rymfaxe, som det også kan udtales, er en hest forspændt for månevognen. Den trækker månen hen over himlen, når det bliver nat. Hvor stammer duk så fra? Det må så være solvognen. Nej. Duk stammer fra noget på Rimfaxe. Duk og Rimfaxe er... Tingen duk, jeg troede, det var et navn på en hest, du talte om. Nej. Jeg tænkte, duk, det var hesten, der trak solvognen. Men det kan vi så godt svare på, fordi hvis Rimfaxe kommer trækkende med sin vogn hen over himlen, så han sveder. Du er inde på noget, jeg kan godt lide, at du gør det her til at være fornuft. Ja, savler, der er en mand, der trækker månen, så må han jo svede. Det ved vi, det er sådan er det. Ja. Det har Carsten sagt. Så derfor så må duk jo være et eller andet... Du sagde udflade før, men et eller andet, der kommer fra... Du er ude til den rigtige region ved at sidde sådan her. Det er savl. Eller spyts. Ja, det kommer nemlig fra skummet fra hestens bissel. Ja, det er nu i front. Havde 2-1. Så er vi i gang. Det er jo en historisk quiz, så er der noget bedre årstal at hoppe tilbage til end år 218 før Kristi fødsel. Det var et godt år. Også det. Men også et barskt år. Ja. Er det ikke rigtigt, Carsten Lidemann? Der var jo den anden af de i alt 3 puniske krige. Det var romerne, der kæmpede mod fønikerne. De kom fra Kartago i Nordafrika, og de slog som Spanien, og kartaginiensernes hærfører Hannibal havde ført den her på 40.000 mand. Lød I det allerede? Over bjergene på elefanter. Ja. Elefanter er ligesom det svar, jeg var på. Det er ikke helt det svar, jeg gik efter. Okay. 40.000 mand, 37 elefanter. Ja. Men hvorfor døde mange af elefanterne, inden de overhovedet kom i kamp? Vi er herovre. Altså, de var jo oppe på nogle bjerge, ikke? Ja. Så de kan jo enten... Altså, de kan ikke have været døde af kulde, kan det? Det kunne jeg måske godt være.
ja, jo, jeg tror, jeg siger kulden. Død af kulden. Mine damer og herrer, det er fuldstændig korrekt. Og så elefanterne måtte lave livet på grund af kulden. Den har vi aldrig gættet. Vi tror, det var, fordi de ikke kunne stå på ski. Det kan de sagt. Men hvad er fordelene, og det kan være, vi skal prøve at hoppe over. Hvad er fordelene ved elefanter i krigssituationer? De kan slukke branden. De kan trampe folk ihjel. Ja, de kan nemlig. De kan vælte en mur. Ja. Jeg kan høre, du leder efter noget med at trampe. Nej, men jeg leder efter, der er mange gode svar, men der er særligt et svar, som jeg synes er særligt fascinerende, og det er det, der udløser pointen. De kan lave en afføring, der lugter sådan, man får lyst til at løbe væk. Løb væk er noget af det rigtige. Ja. De kan løbe væk. Løb langt men hvem væk. Kan løbe væk? Det kan og dem. Var elefanter noget hverdags? Det var nej, det var meget weekendhygge. Spørger du om elefanter var hverdagsagtigt? Nej, ja, det er i bund og grund det, jeg spørger. Lidt ligesom når man tænker slik, på, det er elefanter, det er kun om lørdagen. Men når man tænker på, hvem der kæmper, hvad kunne elefanterne da have af effekt på den ene her? De kunne skræmme den ene her rigtig meget. Ja, de kunne nemlig, for romerne havde jo ikke set elefanter nogensinde. Det havde de jo aldrig nogensinde før, så de blev meget skræmt over dem. Guldtuborg. Så kom Hannibal fra Afrika, så et hold til Rikke og Jesper, mine damer. Sikke det går. Hannibal og elefanterne vandt der også en række slag, men i 2002 måtte de kapitulere. Der var Hannibals her trængt helt tilbage. 2002. Nej, 202. Det er jo godt nok en lang krig. En lang krig, ja. Elefanter lever utrolig længe. De er også dårlige hukommelse. Jeg får lige at vide, at det er en ny kamp. Det er til synlande lidt længere tid siden, end jeg troede. Men det gik således, at Hannibal og elefanterne simpelthen, selvom de vandt den rette slag, så tabte de den anden puniske krig, da de var trængt helt tilbage til Nordafrika, hvor de kom fra. Og en herre med navn Plinius den ældre, han skrev faktisk, at man også brugte grise som modangreb til elefanternes krigsvirke. Hvordan fungerede det? Det fungerede ikke. Nej, det har ikke været. Der har ringet Christine markerer. Jamen, jeg tror, det må være noget med, at de hopper op og bider dem fornede. Fornede? Altså, bider dem fornede, klokkeværket? Ja. Kan det være, har vi klokkeværket indover? Elefanterne bliver bidt i elefantregionerne af smågrise. Ja. Det kan også være, det var muslimske elefanter. Du er med på, at grise laver noget, men der er, ikke, der er som sådan ikke fysisk kontakt ved gris og elefant, fordi der er noget andet ved grisene, som gør elefanterne tænker. Det er så dårligt. De lugter så. De skriger. Skriger, ja. Det er meget lidt dyrevenligt. De skriger nemlig, men hvorfor gør de det? Er der måske sket noget med grisen? Fordi der... Nå, det bliver... Ah, vi er lige over hos nej, ja. Du, ja, tag den. Tag den. Jamen, kom. Det er fordi, nej, de bliver trådt på elefanterne. Så skriger de. Nej. Og så ellers, kommer elefanterne fordi, væk. Ellers så går vi tilbage til vores oprindelige bud. Det er muslimske elefanter, og de rører ikke grise. Spændende bud. Men det er noget af det mest inhumane, I kan tænke jer. Det har gjort noget med grisene. Kan det være inhumant, når det er en gris? Nej, det var også det, jeg var lidt i tvivl om, ja, men jeg kunne ikke finde et dyr. De gør noget skrækkeligt ved de grise, de begynder at skrige. Ja, hvad har de gjort ved dem? De trækker tænderne ud, de kastrerer dem, de skærer. Ja, ej, de er de skriger. De vifter nogle flæskesvær for dem og siger, sådan er din fremtid. Det er værre nu. Det kan godt være, det er dyreryg, og det er det fineste kød, der findes. De bliver det til flæskesvær. De bliver til flæskesvær, fordi de er nemlig, ja, dem. Mine damer og herrer, de har sat ild til grisene. Her kommer et lille klip, for der er faktisk to dyr, vi skal se i det her klip, og bagefter vil jeg gerne vide, hvordan det her hænger sammen, fordi det er ikke noget, man ser hver dag. I feel pretty, oh so pretty. I feel pretty and witty and bright. I am pretty, wonderful. Det er noget cirkus, ikke? Hvad var det? I kaster måske? Så kom den ned i kassen, den lille høne der. Hvorfor sad der en høne på elefanten? De har et forhold. Og hvad kom i øvrigt først? De var gode venner. Det er i og så fløj man dem til USA, fordi de skulle være med i filmen Dumbo. Elefanten, jeg tror, elefanten skulle være med i en film, og så tror jeg, at den har måske fået, ja, netop som du siger, faktisk sådan et venskabsforhold. Ja. Så den der høne, så den rejser ikke uden, det er sådan en slags kæledyr. Det er hønen og elefantens kæledyr. Sovedyr. En slags bamse. Gud, tager vi ikke den, Carsten? Jo, det gør vi delt med. Flyselskabet mente, at hønen ville have en beroligende effekt på elefanten. Så derfor sad den her høne op på hovedet. Okay, hvordan kunne de resonere sig frem til, at vi skal have en høne med til en elefant, så går det hele godt på den her flyvetur. Ja, prøv, du kunne selv se det. Ja. Ja, det er sjovt meget, at de faktisk havde et omvendt problem for et år siden. De havde en brændt gris overfor, det virkede slet. Ja, de var nødt til at få en elefant. Men det her endte noget bedre, kan man sige. Så alt i alt gik det rigtig fint. Hvem er herren her? Han er en herre, der ved meget om dyr, har forsket meget, har skrevet meget om dyr. Den er ikke der,
Charles Darwin. Der er markeret det overfor. Jeg tror, det er Charles Darwin. Det er nemlig Charles Darwin. Godt hørt, Rikke Frøbert. Stillingen er nu 6-2 til Østholm. Det er nemlig ham, engelsk naturforsker, født 1809 og død 1882. Han har sagt, det er tvivlsomt, om der findes noget andet dyr, der har spillet en så vigtig rolle i verdenshistorien, som hvilket dyr? Var det regnorm, krokodille eller myg? Christine? Myg. Ja. Hvorfor det? Det tror jeg var det med. The missing link, ikke? Altså, er myg, med, the missing link? De er jo blodsugere, så de kan, man kan vel... No. Vi har et gæt blod, og hvis de så kommer ned i noget rav og bliver, og bliver tøet op af ravet, så kan man måske decifrere og se, hvad for en slags dyr de havde. Og derfor kan man måske blive klogere på vores forfædre på den måde. Så myg er designet til at være i rav. Ja, ja. Så man kan lære ting om forfædre. Ja, men rav er virkelig ubrugeligt til alt andet, end at have myg i. Nå. Det vil jeg ikke anfægte, den forstand der. Men det er der mange smødre, der gerne vil anfægte. Hvad vil I svare? Det folk dør ofte sig i Afrika er malaria. Ja. Så myggen er det dyr, der har dræbt flest mennesker. Ja. Et emne, som teaterstykket Cykelmyggen slet ikke kommer ind. Men vi er faktisk i den modsatte ende, fordi det har ikke noget med at tage livet af nogen. Det har noget at gøre med at skabe liv for nogen. Så man har mulighed for at revurdere med et klokkegæt. Ringer trykker herovre. Jeg ved ikke, hvorfor. Hvad bliver der trykket? Jeg kan ikke sige, hvorfor. Jamen, det er jo noget med føde. Altså, det er, myggen er føde for de næste generationer. Det er, som om de vil have, at det er myg, Karsten Wiedemann. Jeg tror, det er regnormen. Det er regnormen. Regnormen skaber frodig grobund for de andre planter og giver dermed alt andre planter liv. Ja, og dyr. Ja, og de andre. Orme og andre planter. Som 22-årig skete der noget med Darwin. Han sejler ud, og så opdager han noget på nogle øer, hvor han... Lad ham nu spørge færdigt. Nej, ja, det er allerede flot, hvis du kan svare. For der er jo talrige svar på det her spørgsmål. Altså, han tager til Galapagosøerne og finder ud af... Jamen, jeg er overrasket. Det her og finder ud af dyrenes udvikling, at de har været isoleret så mange år, derfor at de vil udvikle deres egne racer. Der er blandt andet en fugl, som næsten kan svømme og næsten kan flyve, som er sådan i mellemstadie mellem. At blive til en fugl fra en fisk eller omvendt. Det sidste ved jeg ikke, Carsten Wiedemann. Det ved jeg, Søren. Om det er rigtigt, men halv... Ikke det andet, halv fugl, halv fisk. Du får et point fra Galapagosøerne, og du får et point til, hvis du kan fortælle mig, hvad Galapagos betyder på spansk. Eller Galapago. Det betyder øjle. Jeg ved det ikke helt. Øjle. Jeg tror, det betyder... Ja. Skildpadde. Galapagosøerne er jo en... Det er noget, skildpadden ligner. Det er noget, skildpadden ligner. Søren Fagli. Men ligner en skildpadde udover. Ligner sådan en... Der er faktisk mange ting, skildpadder ligner. Ja. Meget tunge brød. Det har jeg simpelthen aldrig nogensinde tænkt over. Jeg synes, at jeg giver os et point bare for at sige skildpadde. Det giver du. Ja, jeg giver os et point for det. Og så... Så kan I forklare, hvad en skildpadde ligner? Ja, det er sådan, vi svarer. Jeg er lidt forvirret nu. Så I giver dem mulighed for at få et point til jer. Ja. Nej, de må gerne sætte på, hvis de kan svare på, hvad en skildpadde ligner. I outsourcer jeres arbejdsbyrde og høster selv. Det er jo tæt på genialt, det her. Så hvis I svarer rigtigt, får dit point. Hvad ligner en skildpadde? Et skildpaddeskjold. Det er noget, der sidder på ryggen af et andet dyr for at gøre transporten på dette dyr mere behagelig. Det var svært. En sadel. Det er fuldstændig rigtigt. En sadel er det rigtige svar. Stillingen er nu 3-7. Jesper og Rikke er i front. Darwin det er faktisk gode mand. Hvordan fanden gør jeg det? Det er helt utroligt. Det er talent. Darwin så de første landskildpadder, og efter sigende havde han en af dem med hjem. Det her, det er Harriet, som vi skal se et lille klip med. Lever I nu, simpelthen? Det må det være. Hvad er størrelsesprog? Ja, de er jo 2 år gamle. Den går nok i en børnehave. Ja, hvis man tænker, hvor stor er sådan en egentlig, så kan man altså se det i forhold til en... Er det en hibiskus? Det kunne det godt ligne, ja. Det kunne det godt være. Men faktisk troede man i en lang periode, at Harriet var noget ganske andet. Hvad troede man, Harriet var? Det var i hvert fald en vandeskildpadde. Det er fuldstændig rigtigt. Man troede, det var en Harry for Søren. Og det rejser... Vi siger Harry. Jeg glemte at ringe på det. Nej, men det er ondt. Det rejser endnu et interessant spørgsmål. Hvordan ser man egentlig forskel på en hanskildpadde og en hundskildpadde? Det er noget, man først kan, når de er et par år gamle. Ja, det kan sige, de Jesper Juhl. Måske er det noget med, hvor de svømmer henad. Fordi at hunderne skal lægge æg, så skal de et eller andet sted hen op på stranden, og så tilbage i vandet. Men hannerne skal jo efter dem for at kunne befrugte. Så for at tjekke, om det er han eller hun, så svømmer man efter. Man svømmer simpelthen efter dem, eller så giver man dem en GPS. Man skal have god tid, hvis man vil kønsbestemme en havskildpadde. Ja, perfekt. Men man venter med, til de er gamle nok til selv at finde ud af, om de skal på
Herretoilettet eller dametoilettet? Sidder de ned, eller står de op, når de tisser? Her kommer et lille klip. Eller det er ikke et klip, det er et lille billede, der måske kan hjælpe jer. Har to skildpadder. Hvem er hvem? Der må ringes ved klokken, når man ved det. Hvad er det? Altså. Det er to omvendte skildpadder, og så er det den nederste 8. Ja. Lige, vel? Jeg vil bare sige, at den venstre er en mand, ikke? Det vil jeg tro. Altså, fordi den er større, eller hvad? Fordi den er større, og det højre ligner noget kunne godt være, jeg synes, sådan noget kvindeligt, ikke? Vi tror det modsatte. Det fik du sagt på en pæn måde. Vi tror det modsatte, fordi det så højre, det ligner noget, jeg har. Okay. Må vi se? Det tror vi ikke på. Bevis det. Det er skildpadden med den tykke hale, som er en herre. Fordi herrens penis ligger simpelthen inde i halen. Og så drejer den. Ja, vi kan se, han bærer til. Det ser godt et par mennesker også. Kan man sige. Så det ser meget fint ud. Lad os hoppe til sandt eller falsk grunden. Klappe klokkerne og fortæl mig, om det udsagn, jeg kommer med, er sandt eller falsk. I 1962 fik dronning Ingrid 3 elefanter af den thailandske stat, men hendes forældre var ikke begejstrede, for hun vidste, eller for de vidste, det var dem, der kom til at passe dem. Det var hun har fået nogle elefanter på et tidspunkt. Determineret ring nogensinde. Ja. Derinde kan vi få noget hjælp her i receptionen. Jeg vil sige, jeg har lyst til at sige, det er sandt. Men jeg har lyst til at sige, det er sandt. Hvor har de tænkt, at der skulle gøres? Er de der elefanter? Ja, de vil ikke give dem elefanter. Nej. Så kan du få dem herover. Hvis jeg skulle falsk. Det giver ikke nogen mening. Det er sandt. Ja. Bortset fra, at hendes mor jo altså ikke var levende på det tidspunkt. Det var kun hendes far. Det var noget, vi fandt på for at peppe det lidt op. Ja. Men elefanterne hed Chiang Mai, Buak Hang og Lampung. Bævere var så vigtige under de to verdenskrige, at man ifølge engelsk lovgivning kunne straffes med 6 måneders fængsel, hvis man tog livet af. Ja. Det er rigtigt. Det er forkert. Det var næsten rigtigt, men der var tale om brevduer. Så har jeg da 6 bævere, jeg skal skille mig af med. Havde Mozart en stær? Skal vi gætte på noget? Det er jeg, kan man blive 50-50. Ja, det havde han. Det havde han nemlig. Og ved I, hvad det sjove er ved den stær? At han lærte den efter sigende at fløjte den humoristiske sidesats fra den 17. klaverkoncert. Er det rigtigt? Hvordan er det, den lyder? Velkommen til kontrapunkt. Og nu kan det være, at du skal være klar ved klokken, Rikke. Odin havde 2 ravne, Hugin og Munin. Ja. Ja, men nu bliver det listigt, for fik Munin sit navn, fordi den yndede at smide bukserne og vise rumpen i festlige lejligheder? Det kan jeg garantere dig for, at den ikke gjorde. Det er rigtigt, Nikolaj. Her kommer den sidste i sandfalsk runden. Egernet blev i 2004 valgt til Danmarks nationaldyr efter en afstemning i Søndagsvisen. Det er forkert, for det var knupsvanen, der gjorde det. Det er forkert, det du siger. Fordi det er... Ja. Altså, det er nu rigtigt nok, at ærnet blev valgt som Danmarks nationaldyr i en afstemning i Søndagsvisen. Knopsvanen blev valgt som Danmarks nationalfugl i en afstemning i Danmarks Radio. Hvem blev nummer 2? Pindsvinet med 1200 personlige stemmer. Og mange stemte blank ved den en der. Flot nummer 2. Men ærnet fik, hold nu fast, 4467. Ej, det er flot. Det er vildt. Ja, det er godt gået. Ja. Det er rigtig godt gået. Og uden større kampagner, kan man sige. Så det er ret flot gået. Vi hopper til 2. verdenskrig. Her forsøgte de kæmpende også at bruge dyr til deres fordel. Den sovjetiske hær udviklede en lidt anden version af de bombehunde, vi kender i dag, hvor hunde ligesom snuser sig frem til bomber. Hvad skete der på den sovjetiske side af krigen? De brugte hundene til noget særdeles kreativt, som sætter ordet bombehunde lidt i relief. Ja, de brugte hunde som bomber jo. Ja. Det var det, de gjorde? Ja. Som en form for selvmordshunde. Ja, det tror jeg faktisk. Så spændte man et reb om dem, eller lige en bombe om dem, så løb de bare ind i en væg. Jeg tror måske, det er ligesom, når du smugler narko. Så smed de dem ud for flyverne. Men det er et super bud, og jeg vil faktisk gerne give jer point for det. Men I kan få 1 point til, hvis I kan regne det ud fuldstændig. Hvis man har trænet en hund i lang tid, så er man jo ikke interesseret i, at den kommer i dage hurtigt. Nej. Men langsomt og smertefuldt. Ja. Ja, det vil man gerne. Men nej, hvis man gerne vil holde liv i bombehundene og bruge dem til at ødelægge flere ting ved hjælp af bomber. Så lærer man dem at kaste? At kaste ting. Med håndgranater. Med en granat i munden og smider den og løber ud igen. Bang. Det er fuldstændig rigtigt, Nikolaj. Hvordan? Man trænede bombehunde. Vi skal videre. Man trænede bombehunde til at løbe ind og aflevere en bombe. Og så ligesom løbe hjem igen. Men det gik faktisk ringe, og ved I hvorfor? Og det har noget at gøre med... Fordi de kom tilbage med den også. Ja, det gjorde nemlig. Ej, du tryller, Nikolaj Sten. Helt lårende. Du tryller jo. Ja, ja. Nå, det var ikke og det skyldes simpelthen... Det var for at få billige pointe. Nej, men det er helt rigtigt. Ja.
De sovjetiske styrker havde trænet hundene i at komme hen til tanks, der duftede af diesel, som var det, de sovjetiske tanks kørte på. Men tyskernes tanks kørte ikke på diesel. De kørte på benzin. Så når de sendte hunden ud, så tænkte den, det her dufter ikke som noget, jeg skal lægge en bombe ved. De bliver helt kom den helt tilbage, helt glad. Med en bombe, smid den. Forventet på en godbid. Og fik en godbid. Så det gik man altså hurtigt væk fra, ligesom. Vi bliver lidt i hundeverdenen. Lassie er i novellen en tæve. Eric Knight skrev novellen om Lassie. Men i filmene er Lassie altid spillet af en hanhund. Hvordan kan det være? Et forsigtigt lille pip. Ja, fordi vi skal jo lige resonere lidt her. Altså, det kan det være noget med, at de er nemmere at dressere. Jeg tror, man kan styre en hanhund bedre, ja, så, end man kan... Hvis man siger, en kvinde kan få en mand til at gøre alting til længe, hun siger det nok gange til ham, ikke? Jo. Den grim skjorte du på, den grim skjorte. Måske er det sådan noget, at de nemmere at dressere. Ja, og så er der sådan noget med, at en hundhund kommer i løbetid, og der er hun fuldstændig ude af balance. Men tror ikke bare, man... Ja, det er måske rigtig godt. Åh, I er ikke helt i nærheden, desværre. Nej. Størrelsen. Bum! Størrelsen. Bum! Og hvad gør størrelsen? Altså, den filmer bedre. Så en stor hund, nu har folk alligevel købt et stort fjernsyn, så tænker man, stor collie, vi skal have noget for penge. De er nemlig større, og det gør, at barneskuespillerne kunne spille med dem i længere tid, så man ikke behøver at skifte dem ud. Snedigt. Og så har hanhunden i øvrigt også en tykkere sommerpels, så man kan filme hele året. Ligesom. Det er jo, I ved godt, hvad det er for en hunderace. Det er jo en collie. Den kan vi se her, Nikolaj Steen. Den kan vi se her. Men spørgsmålet er, hvilken af følgende fire collier har aldrig fortolket rolle som Lassie? Nummer 2. Der er svaret derovre. Eller det er der ikke. Vores bud er nummer 2 fra venstre. Nummer 2 fra venstre. Det er desværre forkert. Det er nummer 1 fra venstre, der aldrig har fortolket rollen som Collie. Den var også svær. Ja, det synes jeg. Det var stort set. Hvor ved du det fra? Jamen, det er der, fordi vi har fundet nogle billeder på nettet. Og så har vi googlet. Har du spurgt hunden med Google Lassie? Så denne hund har aldrig spillet Lassie. Det er præcis det, jeg har googlet. Hvis du skal bruge den i en DR2-quiz, så er det denne her hund, du skal bruge. Ja, hvis du, jeg har et ekstra stort søgefelt. Det var nemlig det, jeg sagde. Hvad kom Frank Morris hjem med fra Schweiz i 1927? Og husk, i hvilken kategori vi er. Vi er i dyr i verden. Vi er i hundekategorien. Hvad havde Frank Morris med hjem fra Schweiz i 1927? Sådan en hvis I vil have et lille hint på et billede, så kan I få det her. Nå jo. Er det et hint? Ja, det er nemlig et hint, hvis man lægger særlig godt efter en bestemt del af hans krop, som ikke er hans ankel. Er det, at han har fået en pels, et slips i hundepels? En blindehund. Det er nemlig rigtigt, Nikolaj Steen. Han havde nemlig en blindehund fra Schweiz. Førehund. Han havde nemlig læst, at der i Schweiz var en dame, som trænede hunde, som kunne lede blinde mennesker rundt. Han tog afsted, og efter en time med en førerhund, så kunne han gå rundt i den schweiziske by på egen hånd. Han tog med ham til Amerika grundlagde The Seeing Eye Dog Company. Eller hed det det? The Seeing Eye, som til dato har trænet 14.000 hunde. Hvad siger så? Wow. En dansk førerhund mestrer 29 forskellige slags kommandoer. Heriblandt find dør, find kant, find stol. Men spørgsmålet er, findes der i Randers en 7-årig ruhåret hønsehund ved navn Hasse, som er i stand til at samle sine egne efterladenskaber op i en pose? Nej, det tror jeg ikke så godt. Er det rigtigt? Så vil jeg vide, at jeg er fra Randers. Vi får ikke meget forsinket. Ja! Det gør der ikke. Selvfølgelig findes der ikke en hund, der kan samle sine egne efterladenskaber. Og hvis det vil gøre det i Randers, så kendte jeg den, for jeg bor i kommer fra Randers. Ja, den havde man nok hørt om. Hvis du spurgte, når der fandtes en hund i Randers og spiste sin egen afføring, så er det bare den. Der skaffer, skaffer den jo også af vejen, kan man sige. Du har da hund, Nikolaj Steen, har du ikke? Længere, nej. Har haft. Alright. Ja. Jeg har lige fået en hund, og jeg har ret i, at der er ikke noget mere irriterende, men samtidig mere ironisk, end når ens egen hund træder i en hundlort. Jamen, det har min hund godt nok aldrig gjort. Det er skrækkeligt. Skrækkeligt, men fair. På en eller anden. Vi er faktisk nået til sidste spørgsmål. Og vi slutter hos et dyr, som vi på en eller anden måde føler fortjener lidt positiv kritik. For den får nemlig ofte meget kritik i medierne for alt det bøvl, de gør. Men rotter kan faktisk gøre meget stor gavn. Her kommer et klip. Bagefter vil jeg gerne vide, hvad disse rotter laver. Nikolaj, du får lige lov at svare lige om lidt.
Et sindigt system er der opbygget. Altså, jeg vil tro, at det var en krigsrotte, eller en efterkrigsrotte, som rydder miner. Mine damer og herrer, det er fuldstændig rigtigt, Nikolaj. Vi er i Mozambique, hvor man simpelthen har trænet rotter til at finde miner, der ligger og flyder efter krige. Rotter kan nemlig gennemsøge 200 kvadratmeter på den tid, det tager to mennesker at gennemsøge 200 kvadratmeter. Og så er der også en anden grund til, at man bruger rotter og ikke hunde for eksempel. Hvad kunne det være? Man er ligeglad med, når de dør. Det er et bud. Det er ikke rigtigt bud. Det skyldes simpelthen noget fysiologisk ved rotterne, der gør, at de er det smarteste dyr at gøre sådan noget med. De betræder hele jorden, hvor hunden den rammer kun sådan lidt ind imellem. Du er så tæt i retning af, hvad det rigtige svar er. Det har nemlig noget at gøre med, hvad man rammer og hvad der så sker. Hunde er en rotter. En rottweiler kunne man bruge. Det ville være det samme. Hun er tungere end rotter. Hunde er tungere end rotter, Nikolaj, for søren der. Nej, hvor ved du meget om rotter og miner. Det får jeg point for, fordi... Den får du. Ja, det gør jeg. Og han, hun er større end hunden. Du fik også et point mig før. Så minerne detonerer nemlig ikke, når rotterne betræder dem. Så de kan spangulere hen over miner, dufte dem, sige, det er herover, og komme tilbage og få en gulvet. Så kan man bruge dem igen og igen. Kan du ikke, kan du ikke se det? Det er meget smart. Men hvordan fanden siger rotten det? Ja, det er det også. Over here. Nu når vi har talt om, hvor trænbare rotter er, så vil jeg gerne bede om svaret på følgende spørgsmål. Kan rotter spille basketball? Selvfølgelig kan de det. Det tror du? Ja, helt sikkert. Vi siger, de ikke kan. Har vi et klip, måske? Med rotter, der spiller basketball? Ja. Yeah. Yeah. Nej. Oh, og så ned og få en lille guldbid. Men der var klart dobbeltdribling der. Det er jo som at se Michael Jordan. Er det ikke fascinerende? Det er næsten charmerende. Det er lidt fascinerende. Nikolaj og Christine får et point for korrekt basketballsvar. Her kommer det allersidste spørgsmål. Og med det i mente, kan rotter da lappe en cykel? Nej, lad os nej, se klippet. Nej, vi har ikke noget klip. Vi har ikke noget klip. Og så der. Der findes PT. Ingen rotter, som kan lade dem. Det var sådan set slut på quizzen. I bliver en flot nummer to. I ender på 10 rikkige svar. Giv dem en hånd, mine damer og herrer. Rikke og Jesper. Christine og Nikolaj aftens vinder med 13 rigtige svar. Stort tillykke. Og gensyn. Vi ses om en uge.